Manifest Destiny. USA var udvalgt af Gud som den første demokratiske nation, og det var nationens særlige mission at udbrede civilisation til det nordamerikanske kontinent. Manifest Destiny var et argument for, at USA var et exceptionelt imperium, og bevidstheden om det guddommelige mandat blev endda stærkere, da USA udvidede deres territorium og flyttede grænserne mod vest. Manifest Destiny er det samme som American Dream. I stedet for individuel opfyldelse er det kollektiv opfyldelse. American Exceptionalism. USA adskiller sig positivt fra resten af verdens nationer, både politisk, økonomisk og religiøst. Frontier-tesen. Frederick Jason Turner opfattede denne idé som essensen af en social evolution i amerikansk historie gennem en række karakteristiske stadier. Efter de første opdagelsesrejsende kom jægerne, pelshandlerne, kvægdrivere og de første nybyggere. Siden jernbaner, sheriffer, farmere og minedrift-industri. Frontierprocessen var udtryk for en kulturel proces, som opdrog til selvrespekt, evnen til at møde nye udfordringer og til praktisk og konkurrencedygtig individualisme. Så nu. Redegørelse af Bushs tale efter angrebet. Bush fortæller fra Det Hvide Hus, hvad han har tænkt sig at gøre som reaktion på angrebet. Han siger, at Taliban skal betale prisen. USA vil sende forsyninger ned til de folk, der lider og sulter i Afghanistan. USA er det afghanske folks ven, dog en fjende af alle, der har med terrorisme at gøre. Vi har ikke bedt om den opgave, men vi vil udføre den for at opnå fred og fjerne frygt igennem en tålmodig kamp. Bush er taknemmelig for mænd og kvinder i militæret. Analyse. Med hensyn til Manifest Destiny, mener Bush også, at der er USA's pligt til at redde verden. De er blevet udvalgt til denne opgave. Med hensyn til American exceptionalism, er det deres opgave at gå i krig, da de er det eneste land med styrke og vilje til at kunne gå ind i krigen med terror. Med hensyn mod terror. Med hensyn til frontier-tesen, kan der refereres til militæret i USA. Fundamentalistiske træk. Ingen af disse krav er blevet imødekommende. Nu kommer Taliban til at betale prisen. Civilreligiøse træk. Samtidig skal det undertrykte afghanske folk mærke USA's og vores allieredes gavmildhed. Når vi slår til mod militære mål, vil vi også kaste mad, medicin og forsyninger ned til dem, der sulter og lider, som er Afghanistans mænd, kvinder og børn. Yeah.